Jeg synes, jeg sover som en lille baby. men nej, det gør jeg ikke. Jeg synes, at nu er vi så langt i forhold til coronaen, og hvordan det ser ud af de tilbagemeldinger, som vi får fra artister og fra andre lande og så videre, at det er en ting, selvfølgelig er den præsent stadigvæk, men det er ikke en ting, som er afgørende for specielt meget. Og altså, kommer der et par små aflysninger, det kan da godt være, men så må det være, hvad det er. Jeg tror, at det vigtigste er, at vi kommer til at holde festival, og det gør vi, og jeg tror og håber, at alle glæder sig helt vildt meget til at komme ud og på Copenhagen og se deres venner og veninder og se festivalen og være med til at lave et drøn af en fest igen, som vi har savnet i så mange år. I vores verden, så er det jo altså helt fuldstændig fantastisk, og det sætter vi ekstremt stort pris på, både fordi at det er jo en form for loyalitets og sådan til gengivelse, at folk gerne vil til eventet og til festivalen og bakke op om det. Og så er det jo også en helt det er jo ikke, man kan det lavpraktisk, men det er jo også sådan en økonomisk understøttelse af hele vores forretning, at folk holder deres billet. Det vil sige, at vi faktisk kan blive ved med at planlægge vores festival. Vi kan blive ved med at købe ind og gøre det, vi skal for at kunne lave det her kæmpe store ting. Så det er sådan en blandet ting, både af at vi er utroligt taknemmelige over det og ydmyge over det, samtidig med, at det er så vigtigt sådan forretningsmæssigt, at vi bare kan fortsætte med at lave festival og køre videre og forhåbentlig lave den bedste KML, vi har lavet indtil videre til sommer. Ja, det kan jeg sådan set sagtens. Altså, allerede da vi offentliggjorde festivalen tilbage i 19 til 2020 festivalen, så var en af vores større tiltag, at vi vil tilføje en scene 4, vores nye Gehenna-scene, som kommer til at ligge inde i skoven, hvor vi før har haft et vikingområde, og så udvide det rigtig meget, og så få en fjerde ny, og så lidt mere intim scene ind på festivalen. Vores Pandemonium-scene har jo tit været har jo i alle årene været den mindste scene, og sådan en intim scene, men den er jo efterhånden også blevet ret stor. Så vi kunne godt tænke os en scene, som var lidt mere intim, var lidt mindre, som kunne holde nogle navne, som måske passede mere til en mere intim setting end en større setting. Og den glæder vi os helt vildt meget til endelig at realisere og vise folk. Altså igen, vi har jo planlagt den siden måske 18, og nu er vi 2022. Så det er et super fedt område, som vi glæder os til, at folk skal se. Og så altså hele vores plads er generelt blevet større. Vi udvider alt, hvad vi kan. Og dem, som har været på festivalen før, ved jo godt, at den har sine begrænsninger, fordi der er en stor bygning og en vold og noget vand og sådan noget. Så det er jo ikke ubegrænset, hvad vi kan udvide, men så meget, som vi overhovedet kan, har vi gjort her i år, for ligesom at lave en bedre plads og en bedre, mere velfungerende plads. Flytte rundt på nogle ting. Og så en af de andre nyere tiltag, vi kommer til at lave, er jo, at vi også laver en Copenhagen Con, som er sådan en Comic Con her til sommer, og den har vi også kæmpe store forventninger til at glæde os til, at folk skal se, hvad det er, vi har gået og bullret med de sidste par år. Ja, vi er heldigvis nørder alle sammen, vil jeg sige, og så er det helt sikkert planen, at det er noget, der kommer for at blive, og det er noget, vi gerne vil vækste over årene og bygge ud. Altså, i min verden, så hænger de her to verdener simpelthen så godt sammen. Der er rigtig mange, som interesserer sig for en tal, som også interesserer sig for de her andre genrer og andre den her anden kultur. Og jeg tror, det kommer til at være et fedt match, og det er fedt at være en festival. Måske den første festival i verden, som inkluderer sådan en slags con i vores festival, så man
Både kan høre heavy og gå ned og dyrke nogle andre interesser. Så det er noget, der er kommet for at blive, og noget, vi godt kunne tænke os at udvikle mere på over årene også. Ja, det er sådan en blanding af det. Jeg synes også, at sådan rent generelt, at vi har en scene nu, som er ekstremt sprudlende, som du også selv siger, som er utrolig lovende, og der kommer rigtig, rigtig mange nye ting, som er spændende, og som er gode, og som fortjener alt muligt. Og det er jo klart, at med en festival, der er jo begrænsede muligheder for, hvad der kan komme på plakaten. Og jeg kunne godt tænke mig noget mere plads og få endnu flere bands på. Og det her, det er en af måderne på, og det er også en af måderne på at løfte en dag af scenen, som er klar til at komme op, eller for at have nogen, som er oppe, men som kræver den setting, som den her scene kan. Så det er sådan en blanding af det, og så skal vi bare udvikle os, så det er jo også det fedt, altså vi som festival udvikler os og finder på nogle nye ting og viser publikum nogle nye ting og nogle nye tiltag, som vi går og tænker over. Så det er så lidt en blanding af alt muligt godt. Det er svært at sige, fordi at, altså, vi står også lige her i en tid, som er speciel i forhold til, at jeg har booket mange af tingene i 2019 er de booket til 2020-festivalen, og jeg har gerne vil føre de bands over, som var booket dengang, fordi det synes jeg sådan set var fair. Så der er jo en del bookinger, som er lavet helt tilbage fra 19. Og der er sket rigtig meget på den her scene i de her par år. Der er jo mange artister, som har haft tid til at lave plader og ikke turneret så meget grundet the obvious. Men så i forhold til 23 fremad, så er det vil tiden vise, men der er virkelig, virkelig mange at tage, vil jeg sige. Og det er jo faktisk et rigtig, rigtig dejligt sted at stå, at der er meget godt at vælge imellem. Det var rimelig overjordisk, vil jeg sige. Altså, hvad skal man sige? Altså, det er jo et af de største og vigtigste bands på den her scene. Og selvfølgelig også med Lars og en rod i Danmark, så gør det måske endnu større. Og for vores festival, og at det band godt vil spille hos os, det er jo gigantisk. Og jeg tror, det bliver rasende fedt. Altså, der er jo ikke... Det gider man godt. Og jeg har det også sådan lidt der, det kommer nu, efter de her par års pause, hvor vi jo ufrivilligt ikke har holdt festival, at det der med, at vi kan komme tilbage og så give den her og sige, okay, nu er vi altså tilbage, og vi er tilbage med et episk drøn med Metallica, Kiss og Maiden og Priest og alt det andet roter på plakaten. Det synes jeg også er helt vildt fedt at kunne give til publikum, og dem til os, lige præcis som vi snakkede om tidligere, der er folk, der har holdt fast i deres billet siden 2019, og det synes jeg også, det skal man altså værdsætte. Så at det her, at vi også kan gøre det her og sige, værsgo, værsgo og skyld, det er fandme stort. Jamen, den har jo været rigtig god, og folk er for det meste glade. Der er jo altid nogen, der er sure, men sådan skal det vel være. Altså, jeg synes, at folk er rigtig, rigtig, rigtig glade og glæder sig, og det gør vi jo også som festival. Jeg tror, mange af de reaktioner, som jeg synes er meget interessant ved det her, det er altså udlandets reaktioner. Der er jo, altså, der er Hellfestet i Frankrig, som har et utroligt voldsomt program. Men ellers så er resten af Festival Europa og sådan noget, og bare også USA, kigger jo og synes, at det der Copenhagen, det er pænt episk, og det vil de alle sammen give deres højre arm for. Så, og det synes jeg, det bliver man jo vildt stolt over, at det er sådan, det kan være. Vi kan præsentere det her på... i sådan et lille marked i et lille land med vores festival, så det er jo
Det er altså, det er heftige sager. Det bliver fedt. Vores hovedscene, som hvis man har været der 19, er rimelig stor. Og vores hovedscene til 2022 bliver ekstremt stor. Så det bliver the full monty. Vi har en scene, som kan gøre, at vi sagtens kan have, at de bands, der kommer, sagtens skal have deres produktioner med. Også af den helt store kaliber. Så det kan vi sagtens. Jeg er sikker på, at det nok skal blive rigtig fedt, også de kommende år. Det sjove er jo, at jeg tror, at siden er måske 16, hvor Sabbath spillede og sluttede deres karriere ude på Copenhagen, så var det sådan lidt, så er der mange, der er kommet og sagt, nå, det var fedt det der, nu bliver det jo, hvad fanden skal du gøre nu? Og så næste år, så har der været nogle rimelig fede artister på, så folk kommet bagefter og sagt, og det var ret vildt det der, hvad skal du gøre nu? Og så næste år, så har det også været rigtig godt. Og så er det samme, ikke? Og det er jo klart, at når man kigger på plakaten her til sommer, så det er jo helt overdrevet. Men jeg er da sikker på, at Copenhagen 23 og 24 og 25 også skal blive super fedt. Der er jo nye navne på plakaten hver år, heldigvis. Og der er nye navne på vej frem. Der er nogle navne, som slutter af. Der er jo alt muligt forskelligt. Men jeg tror, det vigtigste med Copenhagen og de år, der kommer nu, det er jo festivalen. Altså, det er jo publikum og publikums måde at være på festivalen og publikums måde at deltage i festivalen på. Det er jo også det, der gør den her festival så speciel. Og stemningen så speciel, der er derude. Det er jo, hvordan vi er til festival og hvordan publikum behandler sig selv og hinanden. Og det tror jeg, at det er det, der er det vigtigste fremadrettet, og tror jeg også kommer til at blive det, der er det fede. Man går til Copenhagen for at se en masse fede artister, og artisterne, de skal jo nok komme. Men det vigtige er, at det er jo festivalens DNA og festivalens kerne. Nej. Det vil det korte og retvisende svar til det. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er fedt. Altså, jeg tror, hvis man vender den lidt om, så kan jeg ikke rigtig se. Altså, Copenhagen, den størrelse, Copenhagen har her til sommer, er stort set den samme, som den havde i 19. Og altså, det var også fedt. Og det der med, at man kan se. Lad os nu, hvis vi tager i år, hvis vi tager nogle af de tidlige år, du kan se Black Sabbath, du kan se Slipknot, du kan se System of a Down, du kan se Tool, du kan se Metallica, du kan se Iron Maiden i dit hjemland, hvis man er dansk festivalgæst, at du kan se dem spille på den her festival. Det er sgu da røvfedt. Og igen, ja, det er klart, hvis der er nogle artister, du ikke kan lide, så er der jo mange andre ting. Altså, der er 70 artister på programmet, så er der nok noget andet, du kan lide. Ellers så kan man spise noget god mad og sidde på bakken og hygge sig. Være sammen med sine venner. Der er jo gå ned i Copenhagen og se, hvad det er for noget. Altså, jeg har svært ved at se negativt på, at nogle af de mest toneangivende og største og mest fede bands i verden spiller i vores på vores festival. Den har jeg lidt svært ved at se det rigtig negative i. Vi er jo et samme sted, som vi altid har været, at byplanlægningen gør jo, at der bliver bygget en kæmpe ø ud fra, og det er tæt på der, hvor Copenhagen ligger. Lynetteholm bliver bygget ud foran, og kommer til at gøre det område af byen til en gigantisk arbejdsbyggeplads. Og at det område, vi er på, en eller anden dag nok, der skal bygges et eller andet på den, det kunne ikke forestille mig andet. Og det er klart, så kan vi jo ikke holde festival der, men det er ikke noget, som er
som står lige foran os, at efter 22, så er der ikke mere refs. Det er jo ikke sådan, det er. Jeg tror, vi har mange år tilbage ude på Refsaløen, og det er vi super glade for. Vi kan rigtig, rigtig godt lide at være derude og holde festival derude. Ved, publikum godt kan lide det. Så indtil videre, så er det lidt samme situation, som vi har været i rigtig mange år. Men vi ved jo godt, at det der område derude, og det kan alle jo også godt se ud fra, at det udvikler sig helt vildt. Så det er jo noget, vi tager seriøst, og noget, vi kigger på, men det er ikke noget, vi er hverken nervøse for, eller sidder og panikker over, eller sådan. Vi skal nok finde ud af det. Ja, altså, det er jo nogle tanker, som vi har gået og gjort os også, og nu har vi selvfølgelig vores crew, som tager til Oslo, og Freezes Over, den er base i København også, på grund af, at der er nogle internationale gæster, der kommer ind og ligesom kigger på de danske artister og sådan noget. Og jeg vil sige, at der er rigtig mange udviklingstanker og idéer i mange ting, vi har. Men det er jo ikke, jeg vil sige, nu efter de her 2 år, 3 år, hvad det nu er med corona, så det vi fokuserer lige nu, det er at lave en rigtig, rigtig god KML. Det er mange år siden, vi har lavet festivalen, og vi vil bare helt vildt gerne lave et fedt produkt til 22, og lave en fed ramme, som folk kan komme og se og være med til at lave en rigtig, rigtig god KML igen. Det er ligesom det, der har været fokus for os. Det er også ligesom det, der er fokus for vores organisation og folk, der er inde. Det er ligesom her, vi starter efter den her pandemik, og så bagefter, så begynder vi og håber vi at få lidt mere rum og tid til også at kunne lave andre skumle planer. Det er rimeligt simpelt for mig i forhold til sommeren, og det er, at der kommer publikum på vores plads. Det er der ingen tvivl om, det er det, som bliver det aller, aller fedeste ved det her års festival. At se gæsterne, fansene vælte ind og lave den her festival, som der har været savnet rigtig, rigtig meget. Og så se dem nyde musikken og hinanden og livet, og ja, simpelthen gå og leve livet igen. Det er klart det, som er nummer 1 på min ønskeliste.